Falske nyheder. E-bog af Erkan Østen. Undervejs kommer der henvisninger til en række eksempler. Dem finder du billeder af i e-bogen, som ligger frit tilgængelig på erkanosten.dk. Her finder du også referencer og henvisninger til artikler og til rapporter. Kapitel 1. Kampen om den virkelige virkelighed. Hver dag bliver vi bombarderet med nyheder på nettet, på Facebook, Snapchat, Twitter og Instagram. Mange af nyhederne kommer fra troværdige kilder, vi normalt kan stole på, men i den stride strøm af nyheder kommer der også falske nyheder. Altså nyheder, som er baseret på løgne, eller simpelthen ikke har noget med virkeligheden at gøre. Under den amerikanske præsidentvalgkamp i 2016 kom falske nyheder eller fake news for alvor på dagsordenen. Jeg har flere gange været med i udsendelser på tv og radio om emnet, om det er aftenshowet, børnenes nyheder på Ultranyt eller radioens P4, så er falske nyheder noget, der får stor opmærksomhed. Jeg bliver ofte kontaktet af lærere og unge fra landets skoler og gymnasier, som interesserer sig for emnet. Med DR's store skoleprojekt I Sandhedens Tjeneste har jeg arbejdet målrettet med emnerne kildekritik, troværdighed og falske nyheder. Over 30.000 unge har det seneste år været igennem projektet, og det har været en stor inspiration. Men det er ikke kun unge i skolen eller gymnasiet, der kan have glæde af at blive mere kritiske på nettet. Denne e-bog har jeg skrevet til alle, der vil have et relativt let overblik over, hvad falske nyheder går ud på. Rigtig god fornøjelse. Erkan Østen, København, marts 2017. Kapitel 2. Falske nyheder i vores egen bageovn. Mette Blomsterberg har været dommer i Den Store Bagedyst, et populært tv-program på DR1, men valgte at stoppe. Det var en stor nyhed i flere medier, fordi rigtig mange interesserer sig for programmet og for Mette Blomsterberg som person. Hun er med andre ord vildt populær, og derfor har hun et godt navn, også for folk, der måske har mindre gode hensigter. Pludselig dukkede der en historie op om, at Mette Blomsterberg var stoppet på Den Store Bagedyst, fordi hun var blevet overvægtig, og at hun nu anbefalede et nyt slankeprodukt. Mette Blomsterberg var selv meget hurtig til at reagere på historien. Hvis folk faktisk tror på sådan en historie, så kan det føre til, at de køber et produkt, som måske er farligt eller bare dårligt. Under alle omstændigheder er det ikke noget, Mette Blomsterberg har lyst til at lægge navn til. Mette Blomsterberg kalder det selv for uroligende, at den falske hjemmeside ligner Ekstrabladets hjemmeside. Hun ved naturligvis, at historien er falsk, fordi den handler om hende selv. Men hun lægger selv mærke til, at Ekstrabladets kendte røde logo er i hjørnet, og at den falske side hedder noget, der minder om avisens adresse, altså et helt bevidst forsøg på at snyde læseren til at tro, at det faktisk er Ekstrabladet, der skriver historien. Her har jeg valgt at lade være med at linke til den falske side eller skrive, hvad den hedder, især fordi vi ikke ved, hvad formålet med den er. Læg også mærke til, hvordan overskriften er skrevet. Der står den virkelige grund til det pludselige bagedyst exit. For det lidt trænede øje ser det ret mærkeligt ud, først og fremmest fordi vi på dansk ikke bruger stort begyndelsesbogstav ved hvert ord. Så noget tyder på, at det ikke er personer med gode danskkundskaber, der står bag teksten. Det passer jo meget godt med, at hjemmesiden ifølge DR er registreret i Ungarn, muligvis som et forsøg på skjult reklame. Her er det jo ikke kun Mette Blomsterbergs navn, der bliver misbrugt, for også Ekstrabladets navn bliver misbrugt. Derfor har Ekstrabladets chefredaktør Poul Madsen slået klart fast, at hans avis ikke kender noget til historien. Det er selvfølgelig helt uacceptabelt og meget groft, at Mette Blomsterberg bliver citeret for noget, hun aldrig har sagt. At det oven i købet sker på en hjemmeside, der bevidst har en slående lighed med vores hjemmeside, kan vi slet ikke tolerere. Derfor har vi mandag formiddag politianmeldt selskabet bag den falske hjemmeside, det siger Poul Madsen. Der er nok en grund til, at folkene bag den falske side efterligner Ekstrabladets hjemmeside. På den måde forsøger man at stjæle troværdighed og snylte på et etableret brand, altså et kendt medie som Ekstrabladet. Troværdighed, altså at man kan stole på nyheder, er ikke kun vigtigt for journalister og medierne. For ganske almindelige borgere og brugere af nyheder er det meget vigtigt at kunne stole på fakta. Vi kan sagtens være uenige om indholdet og have mange meninger, men fakta er en slags fælles spilleregler, vi kan diskutere ud fra.
Derfor er det vigtigt, at vi kan blive nogenlunde enige om, hvad der er rigtigt og forkert, og det er ikke nødvendigvis altid så nemt, som det lyder. Diskussionen om falske nyheder bærer ikke kun i vores egen hjemlige ovn, for emnet får også enorm opmærksomhed mange andre steder i verden. Der kom især gang i diskussionen om falske nyheder under den amerikanske valgkamp i 2016. Kapitel 3. Fake News, den amerikanske valgkamp 2016. Under den amerikanske præsidentvalgkamp i 2016 gik Donald Trump gentagne gange efter journalister på flere medier og kritiserede dem for at være uærlige eller for at lyve om ham. Han har direkte sagt, at han er i krig med medierne, og at journalister er de mest uærlige mennesker på jorden. Donald Trump vandt præsidentvalget den 8. november 2016, og på det første pressemøde som nyvalgt præsident kritiserede han også flere medier. For eksempel nægtede han at svare på spørgsmål fra tv-stationen CNN, som han beskyldte for at lyve. En journalist fra CNN forsøgte mange gange at stille spørgsmål, men Donald Trump nægtede, og til sidst sagde han, "You're fake news." Han beskyldte altså CNN for at levere falske nyheder, og netop diskussionen om falske nyheder eller fake news tog nærmest raketfart i begyndelsen af 2017. Pludselig begyndte nærmest alle at diskutere emnet i medierne, på skolerne og sikkert også derhjemme. Man kan altså roligt sige, at præsidentvalgkampen i 2016 og især Donald Trump har fået ekstremt meget opmærksomhed i hele verden. Men hvis vi kun fokuserer på USA og den amerikanske diskussion om falske nyheder i politik, så risikerer vi at falde i fælden alle mulige andre steder. Der er rigtig mange journalister og faktatjekkere, som ikke laver andet end at kigge på, hvad Trump siger. Alle har ret til at have deres mening, men her lader vi meninger om Donald Trump og hans personlighed ligge, for der er meget andet, vi kan se på fra den amerikanske valgkamp i 2016, når det gælder falske nyheder. Kapitel 4. De ekstreme eksempler på falske nyheder. I efteråret 2016 var der kæmpe fokus på USA og præsidentvalgkampen mellem Hillary Clinton og Donald Trump. Pludselig dukkede der flere historier op om en gruppe unge, der sad og spredte falske nyheder om det amerikanske valg. Men de sad meget langt fra USA, nemlig i en lille by i Makedonien. Det amerikanske netmedie BuzzFeed News har haft flere store historier om, hvordan unge i Makedonien sendte falske nyheder ud under præsidentvalgkampen og har vist flere eksempler på falske nyheder. For eksempel en historie om, at Barack Obama blev født i Kenya, noget Donald Trump påstod i lang tid, indtil Barack Obama viste sin fødselsattest frem, som viser, at han er født i Hawaii. Der er også en chokerende historie om, at Robert De Niro støtter Trump og chokerer Hollywood, hvilket er opdigtet. Tværtimod har Robert De Niro sagt, at han har lyst til at slå Trump i hovedet, og blandt andet sagt: han er en hund, han er et svin, han er en svindler, han er bedrager, der ikke aner, hvad han taler om, han er så åbenlyst dum, har altså Robert De Niro sagt. En af de falske historier, der fik allermest omtale under den amerikanske præsidentvalgkamp, var historien om, at pave Frans skulle have forbudt katolikker at stemme på Hillary Clinton. Med over 1 milliard katolikker i verden har paven en hel del indflydelse, og det ville have været noget af en historie, hvis det ellers var rigtigt. Paven har på intet tidspunkt forbudt nogen at stemme på Clinton, og har heller ikke sagt, at han foretrak Trump. Tværtimod har han tidligere næsten direkte kritiseret Donald Trumps planer om at bygge en mur mod Mexico. Pave Frans sagde: "Et menneske, som kun tænker på at bygge mure, hvor end det måtte være, i stedet for at bygge broer, er ikke kristen", sagde altså paven. Det britiske mediehus BBC var i kontakt med en 19-årig universitetsstuderende fra Makedonien. Han siger, han kopierede artikler fra højreorienterede sider i USA og opdigtede sine egne historier. Han gav dem en ny overskrift, der fangede opmærksomheden og fik folk til at dele dem på Facebook. På den måde tjente han på reklamer og antallet af klik. På en enkelt måned tjente han, ifølge BBC, over 13.000 kroner, men han påstår, at hans venner har tjent meget mere. Teenager i vores by er ligeglade med, hvordan amerikanerne stemmer, griner han. De er bare tilfredse med, at de kan tjene penge og kan købe dyrt tøj og drinks, sagde han til BBC. Kapitel 5. Hvor stor indflydelse har falske nyheder?
Falske nyheder blev delt tusinder af gange under den amerikanske valgkamp i 2016 og bliver ved med at dukke op, når man søger på nettet. Der er dog uenighed om, hvor meget falske nyheder reelt betød for valget i USA, og man må nok være ærlig at sige, at den slags kan være svært at måle. Men for eksempel er der lavet en amerikansk undersøgelse af sociale medier og falske nyheder under præsidentvalgkampen i 2016 fra The National Bureau of Economic Research. Ifølge undersøgelsen huskede den gennemsnitlige amerikaner mindre end én falsk nyhedshistorie om enten Trump eller Clinton, og lige over halvdelen af dem troede på den falske historie, de havde set. Konklusionen i rapporten er, at de sociale medier ikke var den vigtigste kilde til nyheder om valget, og at de falske nyheder kun blev set af få amerikanere. Hvis man forestiller sig, at falske nyheder påvirkede valgets resultat, ville det svare til, at en enkelt falsk nyhed havde lige så stor gennemslagskraft som 36 politiske reklamer på tv, er også konklusionen i undersøgelsen. Ifølge en anden amerikansk undersøgelse fra Pew Research Center, baseret på en spørgeundersøgelse, mener 64% af de adspurgte, at falske nyheder skaber stor forvirring om aktuelle begivenheder og fakta. Og så siger 23% af de adspurgte, at de har delt falske politiske nyheder på nettet, enten bevidst eller ubevidst. I undersøgelsen fra Pew Research Center bliver det også bemærket, at det er svært helt præcist at måle, hvor meget folk faktisk støder på opdigtede nyhedshistorier, altså falske nyheder. Men omkring en tredjedel, 32% af de adspurgte amerikanere svarer, at de ofte ser politiske nyhedshistorier, som er opdigtede. Selvom det er svært at måle, tyder det altså på, at amerikanerne, i hvert fald under valgkampen i 2016, havde en oplevelse af at støde på falske nyheder ganske ofte. Forskellige undersøgelser kan naturligvis komme frem til forskellige resultater, og der vil være delte meninger om, hvor stor betydning falske nyheder havde for det amerikanske valg. For eksempel er Facebook blevet beskyldt for ikke at gøre nok for at bekæmpe falske nyheder. Kapitel 6. Facebook og falske nyheder. Kan det virkelig passe? Hvem siger det? Vi når meget langt med de simple, gode spørgsmål, når vi færdes på nettet og ikke mindst på Facebook. Det er det medie, mange får deres opdateringer og nyheder fra. Hver dag bliver der delt mange fine og helt almindelige nyheder på Facebook fra traditionelle medier som Berlingske, Politiken, Ekstra Bladet, BT, DR, TV2 og mange andre, som vi har kendt i mange år og som generelt leverer stof, vi kan stole på. Men i en jungle af nyheder og informationer bliver der også delt alt muligt andet, og noget af det er altså direkte falsk. Det forsøger man nu på Facebook at gøre noget ved. Som sagt har netop Facebook været kritiseret for ikke at have gjort nok for at bekæmpe falske nyheder under den amerikanske valgkamp i 2016. Stifteren af Facebook, Mark Zuckerberg, har erkendt, at Facebook har meget mere arbejde at gøre i måden at håndtere falske historier på, og noget tyder på, at der er tiltag på vej. Man får for eksempel muligheden for at sætte en advarsel ved en historie eller direkte udpege den som en falsk nyhed. Ifølge det amerikanske medie NPR arbejder Facebook lige nu med forskellige grupper, der tjekker fakta og finder falske historier. Det er også noget, man arbejder aktivt med i Tyskland. Hvis tilpas mange mener, at en nyhed på Facebook er falsk, kan man trykke på en knap, og en gruppe faktatjekkere går i gang med at undersøge den. På den måde vil man forsøge at finde de falske nyheder. I Tyskland er det et samarbejde mellem Facebook og gruppen Korrektiv, der er en uafhængig researchgruppe, altså en gruppe, der arbejder for at tjekke fakta. I Korrektiv mener man, at falske nyheder er en stor trussel mod demokratiet i Tyskland. Ifølge lederen af organisationen David Schraven er falske nyheder et forsøg på at sprede had i vores samfund. Nu får Facebook ret meget opmærksomhed, fordi mange er på netop det medie. Men især de lidt yngre er måske i mindre grad på Facebook. Der er dog ingen grund til at tro, at falske nyheder kun holder sig til særlige medier, og derfor er man også opmærksom på det andre steder, for eksempel på Snapchat, hvor der er rigtig mange unge. Kapitel 7. Opmærksomhed på Snap. Et af de steder, hvor man virkelig skal kæmpe om opmærksomheden, er på Snapchat. Her har man allerede sat begrænsninger på indhold med nøgenhed,
vold eller andet, der kan virke stødende på nogle brugere. Derfor har Snapchat indført et krav om, at man tilføjer en advarsel, når man bringer den slags billeder eller video. Snapchat er også for længst blevet et sted, hvor man bringer nyheder i kort form, og på Snapchat understreger ledelsen, at nyheder ikke skal være clickbait, men nyheder med rigtigt indhold. Faktisk har Snapchat også en række retningslinjer for at undgå falske nyheder. Ifølge de retningslinjer skal nyhederne være korrekte, faktatjekkede, og links må ikke være vildledende eller falske. Folk, der udsender nyheder, må heller ikke udgive sig for at være en anden person eller organisation. Hvis det hele pludselig bare bliver en omgang løgne og overdrivelser uden hold i virkeligheden, er der risiko for, at folk ikke gider det mere. Det er sådan set noget, alle medier må forholde sig til, for det handler om troværdighed. Kapitel 8. Hvad er problemet med falske nyheder? Der kan være mange forklaringer på, hvorfor nogle beslutter sig for at sende falske nyheder ud på nettet. Der kan helt banalt være tale om, at man vil tjene penge på at få folk til at klikke på ens side, altså reklameindtægter. Der kan også være en politisk interesse i at sprede falske nyheder, for eksempel for at få valgt den politiker, man støtter. Falske nyheder bliver også brugt til at sprede løgne om nogle mennesker, man måske ikke bryder sig om, eksempelvis for at påvirke folks holdning, eller måske for at skabe had. Problemet med falske nyheder er, at de kan skabe et særligt, måske ovenikøbet fordrejet billede af virkeligheden. Og det lumske ved falske nyheder er, at de ikke nødvendigvis er falske hele vejen igennem. Indtil nu har vi set en række eksempler, som var klokkeklare. Der var ikke meget tvivl om, at de var falske, altså direkte falske. Men ofte kan der være tale om, at dele af nyheden er falsk, eller at man drejer tilpas meget på fakta, så det bliver halvrigtigt eller halvforkert. Nogle taler ligefrem om alternative fakta, et begreb, som også er dukket op i USA. Kapitel 9. Falske eller alternative fakta. Da Donald Trump blev indsat som præsident under en stor ceremoni i hovedstaden Washington D.C., blev der lavet mange historier. En af dem, måske den mest omtalte, handlede om, hvor mange der faktisk var til stede som publikum. Medierne skrev om, at der var færre deltagere i forhold til dengang Barack Obama blev indsat i 2009. De store medier som CNN havde optagelser fra 2009, som de kunne sammenligne direkte med billeder fra 2017, hvor man kunne se, at der var færre i netop 2017. Donald Trumps presserådgiver sagde, at der var tale om det største publikum nogensinde ved en indsættelse, både ved at møde op og rundt omkring i verden. Donald Trumps pressesekretær Sean Spicer blev i første omgang ved med at holde fast i, at der var tale om det største publikum nogensinde til en indsættelse af en præsident. Til et pressemøde sagde han, "Nogle gange kan vi være uenige om fakta." Siden uddybede Sean Spicer sine udtalelser og sagde, at Donald Trumps indsættelse var den mest fulgte, hvis man altså tæller tv og online med. Han sagde, "Jeg har ret til at sige, at hvis man tæller streaming, Facebook, YouTube, alle de forskellige livestreams, vi har informationer på indtil videre, så tror jeg ikke, der er nogen tvivl om, at det var den mest sete indsættelse nogensinde," sagde Spicer. På et tidspunkt gik Donald Trumps personlige rådgiver Kellyanne Conway ind i diskussionen. Hun sagde, at der var tale om alternative fakta, hvilket var en stor overraskelse for mange. Det gav endnu engang mange overskrifter i de amerikanske medier og blev diskuteret på livet løs i en stor del af de internationale medier, også i Danmark. I et interview har hun siden lagt op til, at hun i virkeligheden måske mente alternativ information og supplerende fakta i stedet for alternative fakta. Men hendes udtalelser om alternative fakta er nærmest blevet verdensberømt og nok noget, man sent vil glemme. Kapitel 10. Alternative eller selektive fakta. Grunden til, at diskussionen om alternative fakta har fået så stor opmærksomhed, er måske, at det udfordrer hele den måde, journalister arbejder på. Seriøse journalister arbejder ideelt set på at komme så tæt på virkeligheden som muligt og forsøger at være neutrale og balancerede. Derfor søger seriøse journalister altid flere sider af en sag, fordi der er delte meninger om det meste. Det er journalistens opgave at finde fakta, altså det, der er virkeligheden. Men der er folk, der mener, at medierne nogle gange fordrejer virkeligheden, eller måske fokuserer for ensidigt på et emne eller fravælger emner.
Der er også nogle, der direkte beskylder medierne for at lyve. Men også herhjemme er der nogle gange diskussioner om mediernes egen rolle, også i forhold til dækningen af Donald Trump. For eksempel skriver Berlingskes konstituerede chefredaktør Anna Libak: hvor Trump og company betjener sig af alternative fakta, der er påstande frit opfundet til lejligheden, kan medierne anklages for at levere selektive fakta. Det er nyheder, som bevidst og meget muligt ubevidst udelader alt, der kan svække budskabet om, at en galning har indtaget Det Hvide Hus, skriver altså Anna Libak. Her er der en kritik af, at medierne udvælger fakta, altså udvælger de mere negative nyheder om Donald Trump for at skabe et dårligt billede af ham. Medierne bliver ofte kritiseret og laver naturligvis også fejl eller historier, der nogle gange bliver ubalancerede. Men bare fordi et medie har lavet en fejl eller en dækning, som kan kritiseres, behøver der jo ikke at være tale om falske nyheder. Når man kigger på, hvordan begrebet falske nyheder bliver brugt, kan det godt virke som om, der er gået lidt mode eller inflation i det. Det er ikke noget, vi har videnskabeligt belæg for at sige her, men kald det en mavefornemmelse. I hvert fald virker det som om, man pludselig kalder alt muligt for falske nyheder, og det skal man nok passe på med. Kapitel 11. Alt er ikke falske nyheder. Der har været meget stor fokus på Donald Trumps brug af begrebet falske nyheder, og især fokus på hans brug af Twitter, hvor han er meget flittig. For eksempel har han skrevet: alle negative målinger er falske nyheder, fuldstændig som CNN, ABC, NBC-målingerne under valget. Undskyld, men folk vil have grænsesikkerhed og ekstreme sikkerhedstjek, har han tweetet. Her går vi ikke i dybden med indholdet af det, Trump skriver om, men prøv at lægge mærke til måden begrebet fake news bliver brugt på. Uden at gå for meget ind i historien, reagerer Trump blandt andet på historier om amerikanernes forhold til et indrejseforbud, han forsøgte at få indført. Et forbud, der ville betyde, at folk fra en række primært muslimske lande ikke kunne rejse ind i USA. Rejseforbuddet blev underkendt af en amerikansk dommer, og sagen udviklede sig til et stort politisk slagsmål. En meningsmåling fra CNN-ORC viste, at 53% af amerikanerne ikke var enige i forbuddet, mens 47% var enige. En anden måling fra CBS News viste, at 51% af amerikanerne er uenige i forbuddet, mens 45% var enige. En tredje meningsmåling fra Reuters viste, at 49% af amerikanerne var enige, mens 41% var uenige. I sit tweet skriver Donald Trump, at alle negative målinger, altså målinger, der går imod hans politik på området, er falske nyheder. Og så kritiserer han i samme omgang flere amerikanske medier for at have ramt forkert med meningsmålinger under den amerikanske præsidentvalgkamp i 2016. Donald Trump har sådan set ret i, at mange medier ramte forkert med meningsmålingerne under valgkampen i 2016, men her skriver Donald Trump direkte, at de negative målinger er falske nyheder. Igen tager vi ikke stilling til, hvem der har ret, og går ikke ind i en analyse af amerikanske meningsmålinger. Til gengæld kan man se det som et eksempel på, hvordan begrebet falske nyheder måske også bliver brugt lidt løst. I dette tilfælde virker det som en mere generel kritik af de amerikanske medier. Målingerne kommer fra en række anerkendte medier, man normalt stoler på i den amerikanske og internationale medieverden. Derfor har vi ikke nogen grund til at betvivle det, de omtalte medier fremlægger her. I hvert fald bliver der ikke fremlagt dokumentation for, at meningsmålingerne skulle være falske eller forkerte. Kapitel 12. Forklædte falske nyheder. En ting er falske nyheder, der er baseret på lodrette løgne. En anden ting er de historier, som egentlig bygger på korrekte fakta, men som får en drejning. Måske kunne man kalde dem en slags falske nyheder version 2.0, fordi de er sminket med sandheden. Man kunne også diskutere, om de derfor ikke er farligere, fordi de er svære at gennemskue, og fordi behandlingen af dem ofte kommer til at handle om, hvem man lige tror på, og hvilke synspunkter man har. Kort sagt kan man sige, at ens mavefornemmelser og følelser kan spille en stor rolle i nyheder, som måske ikke er helt falske, men heller ikke helt sande. Diskussionen om sandt eller falsk opstår ofte, når det handler om emner, der er stærke holdninger til og stor uenighed om. Kapitel 13. Angreb eller vildfaren nytårsraket. Det amerikanske netmedie Breitbart bragte på et tidspunkt en nyhed om, at en 1000 mand stor hob angreb politiet og satte ild til Tysklands ældste kirke.
I artiklen bliver det beskrevet, at gruppen råbte Gud er stor på arabisk Allahu Akbar, at der var mange mænd fra Nordafrika og en aggressiv stemning. Efter den omtalte nytårsaften besøgte DR også Dortmund. Det viste sig, at der ganske rigtigt havde været ballade, og at de involverede unge havde kastet kanonslag mod politiet, men uroen blev hurtigt standset ifølge DR's korrespondent i Tyskland, Michael Reiter. Og der var faktisk gået ild i noget, men der var tale om et stillads ved kirken, som blev ramt af en raket. Her har vi altså at gøre med en ret snedig falsk nyhed. En historie, der har en sand kerne, altså balladen, men som er pakket ind i en kæmpe løgn, at islamister skulle have udført et koordineret angreb mod en kristen kirke, siger Michael Reiter. Historien fik enorm omtale i mange medier, både i Tyskland og internationalt. I Tyskland har flere politikere og journalister kritiseret måden historien er blevet fremstillet på. Nogle mener, at det er et forsøg på at skabe had. Der ligger mange artikler om historien på nettet, også med udtalelser fra politiet i Dortmund. For eksempel siger en talsperson fra politiet i byen, at 1000 personer var samlet for at fejre nytår med fyrværkeri, som man plejer at gøre i Tyskland. En håndfuld politifolk blev såret af fyrværkeri, men ingen blev angrebet. Fyrværkeri ramte et stillads tæt på kirken, og der gik ild i noget net, men ilden blev hurtigt slukket, og intet tyder på, at det blev gjort med vilje, siger talspersonen Nina Vogt fra politiet i Dortmund. Kritikken her er kort sagt, at mediet næsten direkte forsøger at skabe en historie om, at 1000 mænd, migranter med muslimsk baggrund, går til angreb på en kristen kirke og sætter ild til den. Kritikerne er bange for, at det er med til at skabe had over for den gruppe mennesker. På trods af de mange artikler og udtalelser fra tysk politi, holder netmediet Breitbart fast i historien og har kun rettet en enkelt ting, at der ikke var tale om Tysklands ældste kirke. Her mener man til gengæld, at politiet, medierne og politikerne fører smædekampagne mod Breitbart. Mediet peger på, at ordet muslim, migrant eller flygtning ikke er nævnt. Uanset hvordan man ser på det og hvad man i øvrigt mener, så viser hele historien, at det betyder meget, hvordan man fremlægger begivenheder. Og det vil der uden tvivl fortsat være meget stor opmærksomhed på. Især når der er mange følelser på spil, for eksempel i en politisk valgkamp op til et valg. Kapitel 14. Hvordan opdager man falske nyheder? Hvis du søger dine nyheder på DR, TV2, Berlingske, Politiken, Ekstrabladet, BT, Jyllandsposten, Information, Kristeligt Dagblad, Børsen og andre kendte medier, kan du føle dig rimelig tryg. Man kan naturligvis have sine meninger og holdninger om de etablerede medier, men det er medier, der generelt arbejder med seriøse journalistiske metoder. Og på de medier satser man i hvert fald ikke på falske nyheder, fordi man går meget op i at bevare troværdigheden. Og netop derfor forsøger folk, der laver falske nyheder, nogle gange at snyde dig til at tro, at nyheden kommer fra et af de kendte medier. Det så vi i eksemplet med Mette Blomsterberg og den falske nyhed, der lignede noget fra Ekstrabladet. Så hold øje med, om der på Facebook er et blåt hak ud for siden, som viser, at siden er verificeret eller godkendt af Facebook. Det kan jo også laves, så det ser rigtigt ud. Derfor skal du også holde øje med, om netadressen er rigtig. Kapitel 15. Bevæg dig som Blomsterberg. Den falske historie, vi var inde på tidligere om, at Mette Blomsterberg anbefalede et nyt slankeprodukt, blev hurtigt opdaget. Hun ved jo, det ikke passer og kunne reagere med det samme. Men vi andre kunne sagtens blive snydt her, fordi vi ikke som Blomsterberg ved, at det er løgn. Her kunne vi med fordel have kigget på, hvor historien kom fra, altså hvad der står i adressefeltet. Historien kom fra en hjemmeside, der mindede om eb.dk, hvilket er ret lumsk. En enkelt streg eller et punktum et andet sted i adressen gør en kæmpe forskel, når det gælder netsider, fordi det netop kun er eb.dk, der faktisk er Ekstrabladet. Så hold øje med endelserne, og om der måske har snedet sig et .org eller et .net ind i stedet for. Selvom Mette Blomsterberg af gode grunde med det samme kunne sige, at det var en falsk nyhed, så kan vi alligevel nære noget af det, hun selv lagde mærke til. For eksempel den underlige stavemåde, der var i overskriften. Sådan plejer journalister nemlig ikke at skrive. Men hvis folkene bag falske nyheder bliver bedre til at stave, så må vi være endnu mere opmærksomme på netadressen og hvor historien faktisk kommer fra. Kapitel 16. Ukendte sider. Giv vagt. Du skal være på vagt, hvis nyheden kommer fra et medie, man aldrig har hørt om før.
Ofte kommer falske nyheder fra sider, der ser lidt underlige ud. Måske er der en del stavefejl og formuleringsfejl, eller også er der ikke ret meget på siden. Nogle gange ligner den falske nyhed en dårlig kopi af nyhederne fra de mere etablerede medier og har, som vi har været inde på, et navn, der minder om et andet navn, man allerede kender. Men hvis en nyhed lige dukker op, og du ikke ser andet end overskriften og et billede, kan nyheden som sådan se meget fin ud. Prøv at undersøge siden nærmere. Kig ned i bunden og se, hvem der står som afsender. Er der for eksempel en adresse og telefonnummer på mediet, eller er der kun en mailadresse? Prøv at søge lidt på nettet for at se, om andre har omtalt den som falsk, og gør noget så simpelt som at søge på sidens navn, eller de folk, der påstår at stå bag den. Prøv at kigge på, om overskrift og tekst passer sammen. Falske nyheder er lavet for at fange din opmærksomhed, og derfor er overskriften ofte meget fængende. Hvis overskriften ikke passer med det, der står i teksten under, så er der nok noget galt. Kig grundigt efter, om nogen er citeret i artiklen, og prøv at søge på deres citat for at se, om det dukker op andre steder. Nogle gange bliver citaterne tyvstjålet fra rigtige artikler og sat ind. Kig også på, om billederne giver mening. Er det for eksempel tydeligvis billeder fra en anden sammenhæng? Ser billederne manipuleret ud? Og endelig er det en rigtig god idé at krydstjekke med andre sider. Hvis nyheden kun er omtalt et enkelt sted, skal du være endnu mere forsigtig. Falske nyheder er ofte noget, der fanger ens opmærksomhed, fordi det virker som en ret vild nyhed eller en stor nyhed. Her skal alarmklokkerne ringe, for hvis nyheden virker for god til at være sand, så er den måske netop for god til at være sand. Kapitel 17. 5 gode kritiske spørgsmål. 1. Kommer nyheden fra et medie, du kender? Hvis det er et af de kendte medier, er der normalt ikke problemer. Men hvis du aldrig har hørt om mediet, skal du være ekstra forsigtig, undersøg netadressen, afsenderoplysninger og søg på mediets navn. 2. Er nyheden på flere medier? Hvis en nyhed er på flere eller mange af de kendte medier, er der normalt ikke noget problem. Men hvis du kun kan finde nyheden et enkelt sted, skal du være forsigtig. 3. Ser det mærkeligt ud? Se efter, om der er mange stavefejl og engelske ord. Kig på, om overskrift, tekst og billeder passer sammen. 4. Er nogen citeret i historien, og hvem er de? Undersøg, om citaterne giver mening. Prøv eventuelt at søge på citaterne. Måske dukker de op andre steder i en helt anden sammenhæng. Så skal du være på vagt. 5. Lyder det simpelthen for vildt? Nogle gange er historien simpelthen bare for vild, og så skal du være forsigtig, for så mange vilde historier er der heller ikke. Det var et kort overblik over, hvordan falske nyheder kan se ud, og hvad vi kan gøre for at blive bedre til at opdage dem. Virkeligheden er ikke hverken sort eller hvid, så der er naturligvis mange flere nuancer og gråzoner, når det gælder nyheder, formidling og diskussionen om sandt eller falsk. Nyheder og journalistik står aldrig stille, og slutter ikke med en kort e-bog eller lydbog. Så du er altid velkommen til at kigge forbi erkanosten.dk, hvor du finder videoer, beskrivelser og gode råd. Ophavsret. Indholdet af denne e-bog og lydbog er til fri afbenyttelse for privatpersoner i skoler, gymnasier og på andre uddannelsesinstitutioner. Indholdet af e-bogen og lydbogen må ikke bruges til kommercielt formål uden skriftlig tilladelse.